Jamen, hvad så Martin? Vi skal vel fortælle lidt om selv her i In Between. Ja, altså, jeg er ved at være lidt træt, ikke? Nu har vi jo brugt et par timer på at optage den her video, og så lige fundet ud af, at Jens han har trykket på start, hver gang han skal trykke på stop, og stop, hver gang han skal trykke på start. Så vi starter forfra. Men vi hygger os. Vi hygger os rigtig meget, og glæder os over, at det ikke var mit bryllup, der skulle dokumenteres. That's the band of rock and roll. Wheel of fortune spin, got a room. Turn it on the gear. Tones of music in the air. Magic fires on and on. Jeg hedder Jens, og jeg spiller på trommer og også skriver en masse numre. Jeg hedder Martin, og jeg spiller guitar og skriver også en masse numre. Vi har spillet sammen i 4 år som In Between, og vi har skrevet cirka 25 numre på de 4 år. Og inden det, så mødtes vi i et grunge band. Og vi har spillet med sådan lidt forskellige, men er kun også 2 nu, men vi vil rigtig gerne have nogle flere med, og savner sådan lidt mere bredde på instrumentsiden. Og vi kunne... en, der kan synge, og en, der kan spille på bas. Og eventuelt en på keyboard eller over. Ja. Eller nogen, der kan begge dele. Ja, det kan jo også være. Ja. Vi, altså det kræver selvfølgelig, at I kan lide vores stil og vores numre, og vi lægger et link op, hvor I også kan se, hvad vi har lavet, men det er jo ikke ensbetydende med, at vi skal bestemme det hele, og man må godt få sætte sit eget præg på tingene, og man må gerne selv skrive numre, og det er vi også super friske på at være med til. Vi er sådan i rockafdelingen, og hard rock, og lidt metal, og lidt punk. Det er den genre, vi bevæger os i. Ja. Her er vores firkant. Vi har lydanlæg og trommer og lys og alt muligt, og hvor fanden er Jens blevet af? Har du set den myre hernede, Marti? Den er virkelig fantastisk, altså. Ja, men det er klart, at vi er jo meget inspireret af hvad skal man sige, ja, vores liv og vores følelser, og der, hvor vi nu er og står i tilværelsen. Det er jo former os jo som med de der ting, vi nu laver, ikke? Nu har han faldet i søvn igen. Hvad så, dreng? Er vi ikke for fede? Jo, men hvornår skal vi på McDonald's? Og strand. Som I lovede os.